Goddag og velkommen til Ishøj Kommunes Lydervis for perioden fra den 23. maj til den 29. maj 2011. Lydervisen er produceret af Ishøj Kommunes Kommunikationsafdeling og er indlæst af Dorte Blikker Kommunale informationer Turist i egen kommune Så er det igen tid til en tur rundt i Ishøj med borgmester Ole Bjørstorp som guide. På turen vil borgmesteren fortælle om en række af kommunens seværdigheder og byrådets planer for Ishøj i det kommende år. Kun du tænke dig at køre med og nyde en aften sammen med andre Ishøjborgere, så er det nu, du skal købe billet til en af de fem ture, der køres i sommeren 2011. Som sædvanligt afsluttes turen med en let anretning. Der køres tirsdag den 14. juni, mandag den 20. juni, tirsdag den 2. august, onsdag den 3. august og torsdag den 4. august. Alle dage er turen fra kl. 17 til 21. Afgang og hjemkomst foregår ved Ishøj Rådhus, Ishøj Bycenter ved indgang C. Prisen er 85 kroner per person. Billetter købes på Ishøj Turistbyrå, anden sal til højre for Rådhusets indgang. Åbningstider er mandag til fredag fra 9.30 til 16. Kom med, borgere, og sæt dit præg på den nye medborgerpolitik i Ishøj. Det foregår den 16. juni 2011 fra kl. 17 til kl. 19, og det foregår på Ishøj Kulturcafé, Ishøj Østergade 28. Vi glæder os til at se dig til et hyggeligt arrangement og en spændende debat om det at bo i Ishøj. Byhavekoncerter i Ishøj. Tag til gratis koncert i Ishøj Byhave hele sommeren. Ishøj Kommune byder velkommen til Byhavekoncerter i maj, juni, juli og august. Alle koncerter starter kl. 14. Glæd dig til musik med Repeatles den 4. juni, Sing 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 den 9. juli og Le Freak den 6. august. Se mere på www i www.deskeriishøj.com .dk. Demenscafé. Invitation til pårørende og deres familiemedlem, som har hukommelsesbesvær eller demens. Så er det tid til café-sammenkomst. Det foregår mandag den 30. maj 2011 fra 13.30 til 15.30, og det foregår i seniorlokalerne Vejlebrovej 105, 2635 Ishøj. Tilmelding er ikke nødvendig. Demenskoordinator Lone Andersen og forebyggende konsulent Dorte Rasmussen vil være til stede. Har du spørgsmål, så ring til Demenskoordinator Lone Andersen på telefon 23 28 59 94, 94 eller mail demens-isøj.dk. Telefonnummeret igen var 23 28 59 94, 94 eller e-mail til adressen demens demens Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside 3 www.isøj.dk Dødsannoncer Jørgen Erik Elmklint er afgået ved døden den 13. maj efter længere tids sygdom. Begravelsen har fundet sted. Underskrevet Mona, Berit, Ellis og Jack. Hvor elskede hustru og mor Nille Schack Søgaard, født den 30. januar 1942, er sovet ind efter sygdom den 12. april 2011. Kærligste minder og tanker, Iben og Ib. Bisættelsen har fundet sted. Min elskede ven, musiker Jørgen Erling Rasmussen, født 25. januar 1923, død den 18. maj 2011. Underskrevet Hanne. Artikler Festlige dage med høj musik i Torslunde Så er der igen lagt op til et par festlige dage med høj musik og dans på bordene, når Torslunde Festivalen afholdes den 27. og 28. maj. Torslunde Festival havde sin spæde start for 11 år siden med få lokale bands i et lille telt, og i år præsenteres otte topprofessionelle bands i et stort, tremastet cirkustelt med plads til 500 danseglade og tørstige gæster indendørs, men arrangørerne kalder stadig festivalen Danmarks mindste og hyggeligste. Fredag aften åbnes ballet med en fantastisk cocktail af blues, rock og træsser soul, leveret af No Hard Feelings, som har glædet trofaste festivalgæster adskillige gange. Herefter dukker selveste rocknalle op med bandet Nalle og his Crazy Ivans. Danmarks førende rock- og solsanger er vendt tilbage til rampelyset og så vil jeg autentisk rock, soul og blues, uden tilsætning af blæser og andet overflødet i sin kram. Fredag aften sluttes af med kvindebanet Gasoline. Gasoline, Danmarks største rockbane, hyldede gennem 70'erne livet og kvinderne. Nu er tiderne kommet til, at kvinderne hylder Gasoline. Man vil blive overrasket over, hvor høj oktan de brænder af. Så spænd rockhjelmen, der bliver virkelig trykket til den, de leverer den fedeste fest. Lørdag eftermiddag starter med H.P. Lange, som er en af de få fortolkere af den akustiske blues i Danmark. Med 2.500 koncerter i ind- og udland bag sig, er han, hvad man kan kalde en af dansk bluesmusiks unge veteraner. Han vil en videre spille på lille scene mellem bands skift. Klokken 16 præsenteres Rusted og Krøjtsfeldt, der blev dannet i 1977, og i løbet af de følgende tre år voksede sig til et af landets største navne via sange som blandt andet Jeg ved det godt, sad i parken, tilfældig forbi. I 1984 udsendte de deres hidtil seneste album og holdt herefter ikke mindre end 22 års pause indtil genforeningskoncerten i Tivoli i sommeren 2006. Så er det tid til, at Billy Cross indtager scenen, og få kan, som han, levere et show, som både indeholder beskidt sydstatsblues, blues, rock and roll, som vor herre skabte den, og ballader. Næste band er Sargent Major, som er en deling musikere hentet fra Johnny Massen Band og sol. De spiller musik med udgangspunkt i solid guitar-rock og klassiske rocknumre, så er du til svedig mandfolkerock, så kom til Torslunde. Aftenen sluttes af med en bred menu af number one hits fra de glade 80'ere, serveret af Back to the 80s. Festivalen afholdes som alle tidligere år på forårsgrønne marker i landlige omgivelser på Torslundevej 34 nær Torslunde Landsby. Der er naturligvis toiletfaciliteter med rindende vand på pladsen, og der er mulighed for gratis camping på den bagvedliggende græsmark. Tørsten kan slukkes i den store velassorterede bar, hvor der serveres alle former for læskende drikkevarer, såsom kolde fadøl, skarpe shots og farverige drinks. Ingen behøver at frygte sultens kvaler, da Danmarks bedste pølsevogn, Tinas Pølser, er kørt i stilling på festivalpladsen. Udover Tinas Pølser og børgere, vil Torslunde Bylav om lørdagen traktere med super lækre grillretter med spændende tilbehør. Man skal huske at medbringe kontanter, da det ikke er muligt at betale med dankort. Billetter sælges kun i forsalg, og prisen for fredag er 125 kroner. Lørdag koster 250 kroner, eller begge dage for 350 kroner. Billetter kan købes hos Tinas Pølser, Salon i eller på telefon 40 73 91 00. Se i øvrigt flere oplysninger på www.torslunde-festival.dk Altså www.torslunde-festival.dk Oplev glæden ved at cykle. Ishøj Motionscykelklub bag cykelskolehold for alle. Prøv motionscyklingens glæder og fordele i organiserede rammer. Sådan lyder et tilbud fra Ishøj Motionscykelklub, også kendt som IMCC, som netop har startet en cykelskole for alle MK'er. IMCC havde det første arrangement med cykelskolehold onsdag den 11. maj, og det fortsætter de kommende onsdage kl. 18 ved klubhuset på Baldershøj 20. Sidste gang er onsdag den 1. juni. Klubbens næstformand, Kette Bjørn, siger, Der var en pæn deltagelse den første gang, og det gik rigtig godt. Vi havde i forvejen været rundt i mange virksomheder for at fortælle om cykelskolen, og vi tror på endnu større deltagelse de kommende onsdage. Og det siger altså klubbens næstformand, Kette Bjørn. Cykelskolen er åben for alle, der ønsker at stifte bekendtskab med og på egen krop opleve de glæder og fordele, som motionscyklingen giver, uanset alder, køn, om man har trænet lidt selv eller aldrig har prøvet at dyrke cykelmotion. Men pas på, cykelmotion i IMCC kan være stærkt vanedannende, siger Kette Bjørn. Hvis man allerede er en rutineret cykelmotionist, men mangler nogen at køre med, er man velkommen til at komme på vores øvrige træningsdage, som er tirsdag og torsdag kl. 18, og søndag klokken 9 om morgenen. Skørtejæger forfører løs i Ishøj. Ishøj Bio viser Kasper Holdens spillefilmsdebut Huang, der er baseret på Mozarts berømte opera Don Giovanni. Kasper Holdens spillefilmsdebut Huang er baseret på Mozarts mest berømte opera Don Giovanni fra 1787. Men Holden har givet det gamle mesterværk en grundig opfriskning. Det er i hvert fald sjældent at se opera og hæftige biljagter kombineret. Juan er en kendt kunstner og notorisk skørtejæger, der har et enestående talent for at vide præcis, hvad kvinder drømmer om. At forføre kvinder er blevet en kunstart for Juan, og han spiller spillet som ingen andre. Juan er drevet frem af en nærmest manisk appetit på livet, og erobringerne ligner snart et storhedsvanvittigt kunstprojekt, som skubber ham frem gennem en uendelig strøm af erobringer, svigt, sex og mor. Du kan se Juan den 26. til den 31. maj kl. 16.30 og kl. 19. I weekenden også kl. 14. Max Pinley på banen igen. Max Pinley bliver trukket på højskoleophold med sin mor. I slutningen af maj kan du se filmen Max Pinley 2, Det sidste skrig i Ishøj når Ishøj Bio viser komedien fra den 26. maj til den 31. maj. Alle dage kl. 16. I Max' pinlige tog skal Max i 9. klasse efter sommerferien, og det er blevet tid til at søge praktikplads. Max aner ikke, hvad han vil, og ved i det hele taget ikke ret meget om, hvad han egentlig vil med sit liv. Kærligheden skaber også problemer, da Esther omtaler ham som sin kæreste, men ikke har lyst til at være sammen med ham. Efter råd fra venden Hassan, beslutter Max sig for at søge praktik i en bank. Men det er absolut ikke en beslutning, mor har tænkt sig at bakke op, og hun tvinger ham derfor mere eller mindre med på højskoleophold i Jylland i stedet for. Her dukker både Esther og Hassan op, da de er bekymrede for Max og hans forhold til moren. Hårdt presset på alle fronter tvinges Max til at få styr på sit liv. Se mere på Dragende møde i Toskana. Tag en tur til Toskana for 60 kroner. Betalingen foregår i Ishøj Bio eller via www.ishøjbio.dk. Og rejsen er ikke så lang. Faktisk kun fra skranken og ind i biografsalen. Her kan du se premierefilmen Mødet i Toskana. Der er historien om mødet mellem en mand og en kvinde i en lille italiensk by i det sydlige Toskana. Manden er britisk forfatter, der netop har givet en forelæsning ved en konference. Kvinden er fra Frankrig og indehaver af et kunstgalleri. Deres møde udvikler sig i uventet retning, men hvor fremmede er de for hinanden. Der er tale om brillante skuespilpræstationer fra Juliette Binoche og William Schimmel i den prisvindende instruktør Abbas Kiarostamis usædvanlige kærlighedsfilm, der inviterer tilskueren ind i et dragende spil, hvor virkeligheden måske ikke er, hvad den umiddelbart ser ud til at være. Mødet i Toskana spiller i perioden fra den 19. til den 25. maj kl. 16.30 og 19. Og i perioden fra den 26. til den 31. maj spiller den kl. 19. Og der er ekstra forestillinger kl. 14. i weekender og på helligdage. Stjal 28 pendlerlamper i Ishøj. Natten til onsdag i sidste uge har der igen været indbrud på en byggeplads ved Strandgårdsskolen i Ishøj. Tyvene har stjålet 28 pendlerlamper af mærket Conora Luminux. Det skriver Dagbladet Roskilde. Det er ikke meget mere end en måned siden, der sidst blev stjålet lamper fra skolen, så politiet formoder, at tyven har ventet, til de er blevet erstattet, og derefter har slået til igen. Og jeg formoder, at der skulle have stået pendellamper, men avisen skriver altså pendlerlamper. Ville bryde ind i bank. Natten til lørdag kl. 2.54 har en eller flere tyve forsøgt at åbne et pengeskab i Nordea i Ishøj Bycenter. Et legemål ved siden af stod tomt, og tyvene er først kommet ind her, hvorefter de har forsøgt at arbejde sig gennem en væg ind til et pengeskabs bagside. Det er dog ikke lykkedes at komme ind i pengeskabet, og politiet ved ikke, om de eventuelt er blevet forstyrret i deres forhavne. Der er efterladt en del værktøj i form af koben og vinkelsliber, oplyser Københavns Vestegns politi. Det skriver Dagbladet Roskilde. Ishøj Bibliotek i læsekampagne. Ishøj Bibliotek er en del af Danmarks hidtil største læsekampagne, ordet fanger. Formålet er at få børn og unge til at læse mere og bedre. Kampagnen skal desuden få forældrene til at læse mere med deres børn. Derfor starter kampagnen med en sjov konkurrence. Det er i læsning for alle seje forældre. Her skal børnene filme deres forældre med mobiltelefon, mens forældrene læser højt. Torsdag den 26. maj begynder konkurrencen, og på www.ordet-fanger.dk er der masser af information om konkurrencen. Frem til lørdag den 8. oktober har biblioteket særlig fokus på oplæsning og gode bøger til formålet. Ordet fanger er foreløbig planlagt til at vare i tre år, og i denne periode vil Ishøj Bibliotek have en række spændende tiltag for alle generationer. Stenbjergård snart klar med en ny helhedsplan. Afdelingsbestyrelsen i Stenbjergård Boligselskab har haft indkaldt til beboermøde for at høre stemningen blandt beboere, til at ansøge om en ny helhedsplan. En helhedsplan er et fireårigt projekt, som bliver bevilget af Landsbyggefonden, som alle lejere betaler til via deres husleje. Med en ny helhedsplan ønsker Sten Bjergårds afdelingsbestyrelse at gå i offensiven og finde løsninger på de problemer, der er i boligområdet, og det skal være beboerne selv, der skal fungere som drivkraft. Glashusets sal i Vejleåparken var proppet til randen, da husets egen dansegruppe Koman Chivanen Kurt til bullerne høj musik dansede foran en henrygt forsamling forud for mødet. Koman Chivanen Kurt er otte piger, som danser fast i glashuset, og de varmede op til mødet med opviste traditionelle kurdiske danse, fuldt af deres egne høje hej råb. Efter et kvarters forrygende opvisning og adskillige ekstra klapsalver blev mødets anden del indledt. Glashusets sal var fyldt med beboere, men også samarbejdspartnere fra Vestegnens Sprog- og Kompetencecenter, projektet I tråd med verden, projektet Vejlåparken på banen, Ishøj Daghøjskole og beboerbladet Sankskanten var mødt op for at tale om, hvordan man i fællesskab kunne arbejde sammen i helhedsplanen. Lasse Matisen, der til daglig arbejder i glashuset, siger: Vi ville gerne høre beboerne, om det overhovedet var en god idé, før vi gik videre med det. Hvis de ikke syntes, vi skulle fortsætte med det, var der ingen grund til at køre videre med det. Og det sagde altså Lasse Matisen, daglig medarbejder i glashuset. Det var ham, der informerede om helhedsplanen og lagde op til, at idéer blandt beboere kunne komme frem allerede nu i den tidlige fase. Der var gode idéer, men det vigtigste var dog en overvældende positiv stemning fra beboere og samarbejdsparter, som alle kunne se gode perspektiver i at indgå i en helhedsplan, fortæller han. Der var altså stor tilslutning til at Stenbjergov skal arbejde videre med at ansøge Landsbyggefonden om at kunne gennemføre en helhedsplan i Stenbjergov boligselskab i Vejlåparken. Næste trin er at tale med Ishøj kommune, om man i lighed med tidligere projekter har lyst til at arbejde med Stenbjergård boligselskab for en hel helhedsplan i området. Det er påkrævet, at boligselskabet får opbakning fra Ishøj Kommune, som skal anbefale løsningen fra Stenbjergård til Landsbyggefonden, før den kan godkendes endeligt. Lasse Mathisen siger, Det er meget konkrete planer på bordet, men der er lige nogle ting, som vi skal have forhandlet på plads med kommunen, og det siger altså Lasse Mathisen. Han håber på at kunne sende et endeligt forslag afsted til Landsbyggefonden senest til juli. Ishøj belønner de frivillige. Torsdag den 26. maj uddeler Ishøj Kommune priser til frivillige i foreningslivet, som har gjort en særlig indsats. Det sker ved den årlige pokalfest, som bliver afholdt i år for 16. gang i Ishøj Idræts- og Fritidscenter. Uddelingen af lederpriserne bliver det naturlige højdepunkt under arrangementen. Byrådet har igen i år udvalgt fire værdige kandidater, der repræsenterer henholdsvis idrætsforeningerne, de uniformerede korps, altså spejderne, og øvrige foreninger, det vil sige hobbyforeningerne. Sidst men ikke mindst er der initiativprisen, der går til en enkelt person eller gruppe, der i årets løb har udvist et særligt initiativ. De aktives indsats er kernen i alt foreningsliv, og de glemmes naturligvis ikke ved pokalfesten. Efter indstilling fra deres respektive foreninger, vil i alt 101 aktive modtage en erindringsgave som en anerkendelse af deres fornemme resultater i det forgangne år. Der kommer mange kendte ansigter fra ikke mindst Ishøj Karateklub og Ishøj Cricketklub, men helt nye aktiviteter er også med ved dette års pokalfest. I det en repræsentant fra triathlon-sportens flagskib Ironman og et hold inden for futsal, en speciel form for indendørs fodbold, har gjort sig fortjent til at få en erindringsgave. Pokalfesten former sig som en stemningsfuld aften, hvor taler og musik veksler med overrækkelsen af priser og erindringsgaver. Desuden vises der en række korte spots om foreningslivet i Ishøj, som TV Ishøj har produceret. Efterfølgende er Ishøj byråd vært ved en let anretning. 2011 er udråbt til EU's frivillighedsår. På denne måde ønsker man at gøre opmærksom på den uvurderlige betydning, som borgernes frivillige og ulønnede arbejde har for et samfund. Det folkeoplysende foreningsliv står for ca. 90% af civilsamfundets frivillige arbejde i en kommune som Ishøj. Gennem de mange foreningsaktiviteter skabes der netværk og venskaber mellem mennesker, hvilket igen genererer sammenhængskraft og en fælles lokal identitet. Frivilligt arbejde har således en uvurderlig betydning for borgernes livskvalitet. Kommunen siger, det har man faktisk altid vist i Ishøj, og derfor er hvert år et frivillighedsår. Der er en lang tradition for et direkte og konkret samarbejde mellem de folkeoplysende foreninger og kommunen, politikere såvel som embedsmænd. Vokalfesten kan i denne sammenhæng betragtes som et ritual, der hvert år i maj bekræfter det tætte samarbejde mellem kommune og foreninger. Det er en festaften for foreningslivet, lyder det for kommunen. Der er tale om et lukket arrangement for inviterede gæster, men andre interesserede har som tidligere nævnt mulighed for at følge med på TV Ishøj, når arrangementet bliver udsendt efterfølgende. Koncert skal være tradition på skole. Torsdag den 12. maj var der forårskoncert på Strandgårdsskolen, og der viste sig hurtigt at være behov for ekstra stole for at få plads til de mere end 300 familiemedlemmer, som var mødt op for at høre og se deres børn optræde. Det var første gang skolen holdt forskoncert, og det blev der også behørt indledt. Skoleleder Birgit Lise Andersen sagde, I dag er starten på en ny tradition. Hvorefter koncerten blev skudt i gang af børnehaveklasserne, som samlet optrådte til store klapsalver fra publikum. Herefter var salen fyldt med stolte blikke fra kammerater og familiemedlemmer, som i løbet af aftenen overværede optrædende fra sanggrupper i alle størrelser, samt dansegrupper og rap og skolens lokale husorkester. Vise skoleleder Marianne Kjær Nielsen, som er en af initiativtagerne til arrangementet, var en af de ivrigste fans nede fra salen, og hun var der også utrolig glad for hele arrangementen. Hun sagde, det er helt fantastisk at se de dygtige elever og mærke den store opbakning fra forældre og venner. Det giver simpelthen så god mening at se store som små elever sammen og mærke den effekt, at de små elever kan se op til de store og omvendt mærke opbakningen fra de ældste elever, når de selv optræder. Og det sagde altså vise skolelederen efterfølgende. Hvis man skal bedømme ud fra de smilende ansigter fra børn og voksne, som stille sivet ud af salen efter de sidste numre, så havde skoleleder Birgit Lise Andersen ret. Forskoncerter på Strandgårdsskolen er en tradition, som er kommet for at blive. Koncert skal være tradition på skole. Torsdag den 12. maj var der forskoncert på Strandgårdsskolen, og der viste sig hurtigt at være behov for ekstra stole for at få plads til de mere end 300 familiemedlemmer, som var mødt op for at høre og se deres børn optræde. Det var første gang skolen holdt forskoncert, og det blev der også behørigt indledt. Skoleleder Birgit Lise Andersen sagde, I dag er starten på en ny tradition. hvor efter koncerten blev skudt i gang af børnehaveklasserne, som samlet optrådte til store klapsalver fra publikum. Herefter var salen fyldt med stolte blikke fra kammerater og familiemedlemmer, som i løbet af aftenen overværede optrædende fra sanggrupper i alle størrelser, samt dansegrupper og rap og skolens lokale husorkester. Vise skoleleder Marianne Kær Nielsen, som er en af initiativtagerne til arrangementet, var en af de ivrigste fans nede fra salen, og hun var der også utrolig glad for hele arrangementen. Hun sagde, det er helt fantastisk at se de dygtige elever og mærke den store opbakning fra forældre og venner. Det giver simpelthen så god mening at se store som små elever sammen og mærke den effekt, at de små elever kan se op til de store, og omvendt mærke opbakningen fra de ældste elever, når de selv optræder. Og det sagde altså viseskolelederen efterfølgende. Hvis man skal bedømme ud fra de smilende ansigter fra børn og voksne, som stille sivet ud af salen efter de sidste nummer, så havde skoleleder Birgit Lidse Andersen ret. Forskoncerter på Strandgårdsskolen er en tradition, som er kommet for at blive. Gymnasieelever skal læsetestes. Det kan den sagtens lade sig gøre at klare sig godt i gymnasiet, selvom man er ordblind eller bare har svært ved at læse. Jeg alligevel opgiver alt for mange gymnasieelever med læsevanskeligheder at gennemføre deres uddannelse. En ny test gør det nu muligt at screene alle danske gymnasieelever, så elever med læseproblemer kan få den rette hjælp, inden de dropper ud. I Nordjylland får alle nye elever på de gymnasiale uddannelser tilbud om at blive screenet for læsevanskeligheder straks efter studiestart. Anders Sig, der er afdelingsleder på Taleinstituttet Region Nordjylland, mener, at det vil være en god idé, at gymnasier, HF-uddannelser, handelsgymnasier og tekniske gymnasier på Sjælland og i hovedstaden gør noget tilsvarende. På Sjælland og i hovedstaden er det mere end hver femte elev på de gymnasiale uddannelser, der falder fra før tid. Anna Sig siger, der kan være mange årsager til frafald, men erfaringerne viser, at mere end halvdelen af dem, der falder fra, har skriftsproglige problemer. Taleinstituttet har udviklet en helt ny screening, der nemt og hurtigt kan finde de elever, der har brug for hjælp. Den såkaldte Linu-test, altså L -I -N -U test, bliver præsenteret for de gymnasiale uddannelser på Sjælland og i hovedstaden på et seminar i næste uge. Linu-testen er den første computerbaserede test for læsevanskeligheder, der kan foretage gruppescreeninger af mange elever på én gang. Med Linu-testen kan en hel gymnasieklasse screenes på en halv time, hvilket for første gang gør det praktisk muligt at screene for eksempel alle elever på de gymnasiale uddannelser, når de begynder på uddannelsen. Testen er samtidig mere omfattende og præcis end de papirtest, der bruges nogle steder i landet. Anna Sig siger: "Langt de fleste gymnasieelever med læ læsevanskeligheder kan godt fuldføre deres uddannelse, hvis de får den rette hjælp." Mange elever ved dog slet ikke selv, at de har svært ved at læse. Derfor er det utroligt vigtigt, at uddannelsesstederne er gode til at finde frem til de elever, der har brug for støtte, siger Anders Sik. Ifølge undervisningsministeriets seneste undersøgelse af gymnasieelevers frafald, var det i 2007 på Sjælland hele 47 procent af eleverne på HTX, der faldt fra. På HF faldt 31 procent fra, mens frafaldet var 18 procent for både HHX og det almene gymnasium. I hovedstaden faldt 33 procent af eleverne fra. På HF frafaldet var 21 procent på såvel HHX og HTX, mens 19 procent faldt fra det almene gymnasium, før de nåede frem til studentereksamen. De gennemsnitlige frafaldsprocenter for Sjælland og hovedstaden er på niveau med resten af landet. Anna Sik fra Taleinstituttet Nordjylland siger, der er mange elever, der har svært ved at klare læsekravene i gymnasiet, og har brug for støtte til at gennemføre studiet. Med den rette støtte vil der være langt færre elever, der falder fra, hvor det er Anders Sik. Sidste år blev 3.800 nordjyske gymnasieelever screenet, hvoraf omkring 200 viste sig at være ordblinde, mens yderligere 250 elever havde mere moderate læsevanskeligheder. Læserbreve. VKO stjæler fra lejerne. debatinlæg indsendt af Sofie Hestorp Andersen, medlem af Folketinget for Socialdemokraterne og Sundhedsordfører. Venstremanden Lennart Hartmann Nielsen skriver i Sydkysten den 11. maj, at Landsbyggefonden har hjulpet Ishøj med at sikre renoveringer i blandt andet Vejlåparken, Gadekæret og Vildbanegården. Det er fuldstændig rigtigt. Det er nemlig også fondens formål, og Giden havde kunnet støtte flere af sådanne renoveringer. Det jeg har hæsler mod i min husstandsomdelte pjæse til lejerne i Ishøj, og som venstremanden fuldstændig glemmer, er at regeringen og Dansk Folkeparti også har forgrebet sig på lejernes penge til andre projekter, som ligger uden for fondens formål. Samtidig har Landsbyggefonden i mange år haft et loft, der langt fra dækkede de mange ansøgninger om renoveringstiltag fra de almindelige boligselskaber. I dag er der et stort renoveringsefterslæb i de almene boliger. Det er derfor helt urimeligt, at de penge, lejerne i den almindelige sektor indbetaler hver måned til vedligeholdelse og renovering, i stedet går til at finansiere opgaver, som fonden ikke selv har godkendt, såsom nybyggeri af plejer og ældreboliger, og senest til regeringens ghetto-strategi. Det er også vigtige opgaver, men opgaver, som staten også bør være med til at løfte, og ikke kun lejerne. Hvis de borgerlige partier fortsætter med at bruge løs af lejernes penge til andre formål, står valget mellem at lade boligerne blive utidssvarende og forfalde, eller kæmpe huslejestigninger for at sikre den nødvendige renovering. Derfor skal regeringen og Dansk Folkeparti holde fingrene for lejernes penge, så længe Landsbyggefonden ikke selv er med inde og sige god for brugen af pengene, så er der også fremover af penge til renoveringer af de almene boliger i Ishøj. Og det var altså et debatindlæg indsendt af Sofie Hestorp Andersen, medlem af Folketinget for Socialdemokraterne og Sundhedsordfører. Man tror det ikke. Debatindlæg indsendt af Britta Christensen, Vildbaneparken 73B i Ishøj. Her tænker jeg på det forlig om efterløn og pension, der er indgået mellem de ultravisionsløse politikere, der har stået for vores lands økonomiske kurs de sidste for mange år. Og de har æren for, at vi på grund af skattelettelser til de bedre stillede, overbetaling til private hospitaler osv., har kørt vores økonomi totalt i sænk som man nu ikke kan finde på andet end at lade de svage grupper stå for skud. Ældre såvel som unge. Hvor mange kender ikke en person fra det såkaldte grå guld, der har søgt job efter job, hvis de har været uheldige at miste deres job i en sen alder. Og som på grund af alder har fået afslag på afslag på deres jobsøgninger. Det er trist, at de radikale hoppede på den lille pind. Har de måske tænkt på, at de er et parti, der tæller rigtig mange lærere i deres kreds, og hun ikke de kender mange lærere, der har været glade for at kunne gå på efterløn, da netop dette, lærergærningen, kan være et af de job, der tager på kræfterne. Nu får de, der havde brug for efterløn, heldigvis alle tiders chance for at være med til at skabe verdens folkeskole. Den chance giver helt sikkert nyt gå på mod. Især hvis den som alt andet lige så visionsløse førte skolepolitik fortsætter. Denne regering efterlyser og roser også alt frivilligt arbejde, hvad der jo også med deres førte socialpolitik er stor brug for. Men hvor skal de komme fra, når de personer, der normalt magter at bruge tid på det, skal blive på arbejdsmarkedet, til de er brugt helt op? Har man med den førte politik, hvor man indfører lukkedag på lukkedag i vores institutioner, tænkt på, at nu bliver de unge selv nødt til at blive hjemme fra job, da de bedste forældre, der normalt i rigtig mange tilfælde stod klar til at tage over, ikke er der mere. Dette brev kunne blive meget langt. Der kunne også skrives en masse om alt, hvad denne regering gør og har gjort for at ødelægge fællesskabsfølelsen og solidariteten i samfundet. Noget, som vores land har kunnet være stolte af engang for snart længe siden. Når der bliver valg, så stem på politikere, der har en holdning og tro på, at det er vigtigt at bevare solidariteten i vores samfund. Debatindlægget var indsendt af Britta Christensen, Vildbaneparken 73B i Ishøj. Grundet sygdom er artikler fra Sydkysten fredag indlæst af Mette Schwarz. Min kære mand, hvor kære far, svigerfar, morfar, farfar og oldefar, Ernst Karl Larsen, 21.6.1921 til 24.5.2011, er stille stillesået ind. På familiens vegne, Stine, Bisættelsen finder sted fra Ishøj Kirke lørdag den 28. maj kl. 12. Tak til Ishøj Hjemmepleje for god og kærlig pleje. Aktion mod knallerter Lokalpolitiet i Ishøj foretog i går en aktion mod knallerter sammen med politiets færdselsafdeling. Der blev fundet mange forskellige forseelser i løbet af aktionen, der varede fra kl. 14 til 22. .00. To knallerter blev konfiskeret, fordi der var lavet ændringer på dem, således at de kunne køre hurtigere end loven tillader. Vi får mange henvendelser om hurtige knaller, der rundt omkring på veje og stier i kommunen, så der vil komme flere aktioner af den her art, siger vicepolitikommissær Morten Frederiksen fra Lokalpolitiet. Det skriver Dagbladet Roskilde. Louis Nielsen åbner butik i Bilka i Ishøj. Butikschef Jesper Andersen og optikker Morten Fransen står i spidsen for den nye butik i Bilka. Optikkerkæden Louis Nielsen slår mandag den 30. maj dørene op til en ny butik i Bilka Ishøj. Det bliver med butikschef Jesper Andersen og chefoptiker Morten Fransen i spidsen og dermed partnere og medejere af den nye butik. Det bliver spændende. Louis Nielsens koncepter med produkter i god kvalitet til faste lave priser passer perfekt til Bilkas profil. Derfor tror jeg, at kunderne vil opleve det så meget positivt, at de nu også kan få lavet synsprøve og handle briller og linser, når de alligevel er i Bilka. Og så oplever jeg, at kunderne i Søj Bycenter efterspørger et prisbilligt alternativ på briller og linser, og der kan vi i Louis Nielsen gøre en stor forskel, siger Jesper Andersen. Morten Fransen glæder sig også meget til at stå dørene op. Det bliver noget helt nyt. Der er stor forskel på at servicere kunder i en traditionel optikerbutik, hvor de kommer til dig. I Bilka Ishøj skal vi i langt højere grad stå klar til at servicere kunder, som kommer spontant ind i forbindelse med, at de alligevel er i Bilka. Det er vi selvfølgelig 100% klar til, siger Morten Fransen. Butikken i Bilka Ishøj bliver Louis Nielsens butik nummer 73, og det er et par særdeles erfarne chefer, som er udpeget til at stå i spidsen for butikken. Jesper Andersen er 44 år og har en lang og omfattende karriere bag sig i dagligvarebranchen og telebranchen. Faktisk har han taget hele turen fra buddreng på en long john over selvstændig grønhandler, afdelingschef og suschef i Føtex til varehuschef i en Kvickly og en ISO. 6-7 år i telebranchen hos Sonofon Telenor er det også blevet til. Og her har han både haft titel af distriktschef og kædeschef. Lokalkendskab har jeg også, eftersom jeg har haft ansvaret for Telenors butik i Ishøj Bycenter, hvor vi i 2006 gennemførte en omfattende ombygning. Allerede dengang kunne jeg godt lide området, og jeg er meget fascineret af den mangfoldige kundekreds, som er i området. Derfor er jeg virkelig glad for at få mulighed for at åbne en Louis Nielsen i netop dette område, siger Jesper Andersen. Han og Morten Fransen har i øvrigt ansat en række medarbejdere med et godt lokalt kendskab, hvilket de begge anser for særdeles vigtigt. Morten Fransen er til sydenladen en særdeles kompetent og erfaren chefoptiker med mere end 10 års erfaring i branchen. Han blev uddannet optiker i 2001 og har gennem årene oparbejdet en betydelig erfaring gennem jobs i alle de store optikerkæder i Danmark. Han har desuden drevet selvstændig optikerbutik gennem fire år. Noget af det, jeg allerbedst kan lide ved optikkerbranchen er, at man hjælper folk på en dejlig konkret måde. De kommer med problem eller behov, som vi får afdækket, og de kan med det samme se forskellen. Jeg har altid syntes, at det var meget fascinerende, siger Morten Fransen. Når den nye butik åbner, markeres det med gode åbningstilbud, fest og farver. Butikken kommer til at følge Bilkas åbningstider, blandt andet med åben til kl. 21 på hverdage og mere end 30 søndage om året. Det er helt enestående åbningstider i optikkerbranchen, og det glæder os naturligvis, at vi også på den måde kan servicere kunderne ekstraordinært godt, siger Jesper Andersen. Beatsocker tur i Ishøj Strandpark Strandbold 2. og 3. juli i samarbejde med SB50 Fodbold Ishøj. Beach Soccer Tour 2011 er blevet søsat af Beachball Danmark, en nystartet eventgruppe, som i samarbejde med lokale fodboldklubber vil arrangere strandfodboldstævner på fire strande i løbet af sommeren. Der lægges ud af den 19. juni på Hornbæk Strand, 1. juli er det altså på Ishøj Strand. Og der er finalestævne på Hornbæk Strand i august, dato endnu ikke fastlagt. Strandfodbold har i de senere år fået en stigende opmærksomhed blandt de danske sommeraktiviteter, blandt andet som følge af sidste sommers fodbold-VM. Det siger Michael Stensi, medstifter Beachball Danmark. Beachball Danmark har allieret sig med flere fodboldklubber i nærheden af de respektive strande, hvor stævnerne holdes. I Ishøj er det SB50 fodbold Ishøj. Selve stævnet afvikles 2. og 3. juli. Rollespil for unge skal udvikle byen. Et nyt skoletilbud skal give unge i Alberslund, Høje Tostrup på Ishøj kommuner mulighed for at tage stilling til udviklingen af deres by og komme med forslag til, hvordan lokale områder kan fornyes. Det er Kroppedal Museums skoletjeneste, der har modtaget 90.000 kroner til udviklingen af et nytækkende, rollebaseret undervisningstilbud for 7. til 10. klasse med navnet Forny din forstad, en arkitektkonkurrence. Omdrejningspunktet i rollespillet er fornyelse af velkendte områder som Albertslund Centrum, City 2 i Høj Tostrup og Ishøj Bycenter. Før klasserne kan løse opgaven og præsentere løsninger på fornyelse af deres lokale område, vil de i spillet blandt andet stifte bekendtskab med deres kommunes tekniske personale, aktive borgergrupper, borgmesteren, lokalplaner, konkurrerende arkitekter, kulturkonsulenter og hvad der ellers er af relevante partnere. Det vil give en indsigt for de forskellige aktører, der kommer til at indgå i en byfornyelsesproces samtidig med, at spillerne lærer både lokal og national historie. Det museets hensigt af undervisningstilbud for ny din forstad i en arkitektkonkurrence skal ligne en virkelig arkitektkonkurrence, og derfor vil elevernes forslag indgå som en del af museets udstilling det gode liv, velfærden og fingerplanen. Når denne udstilling tages ned, vil museet sammen med eksterne samarbejdspartnere udvælge en vinder blandt de indsendte forslag. Vinderklassen præmieres med en klasseudflugt. Vi håber på denne måde at kunne være med til at gøre begreber som fingerplan, byfornyelse, kulturarv og lokalhistorie levende og til en aktiv bevidst del af elevernes kulturarv, som de kender til og har en mening om, siger formidlingsinspektør Sara Jigsaw fra Kroppedal Museum. Forny din forstad, arkitektkonkurrence, udbydes fra september 2011, men interesserede lærere kan allerede nu høre mere og booke forløbet ved henvendelse til skoletjenesten på 43 30 30 08 eller via skolesnablag.kroppedal.dk. Og hermed sluttede denne uges lydervis. Vi er tilbage igen i næste uge. Hvis du vil i kontakt med Ishøj Kommunikationscenter, kan du ringe på telefon 43 99, 10, 37.